I did, I like it. Lene, du vil skal drække Nordsjø. Det er eksperimenterende spiritus. Jeg kan godt lide det, men min mave kunne ikke lide det. Og det er lidt voldsomme shots, de der. Husk at kende din begrænsning. Skal du huske noget andet? Og så husk, du har brugt hørekort. Jeg skal også tørre op efter en færdig. Jeg vil den dag. Og så skal vi faktisk bruge tre frivillige mænd. Jamen, vi skal ikke drikke noget. Vi skal bare lægge af. Det er kun sjovt. Må I ikke ødelægge isen? På tid. Tak for jer. Så skal du prøve
højde på din hjørne. Skal du ikke sige, hvor du skal være i den?